Hej. Videoen her, den handler om den sidste øvelse på Bibi, som hedder 4-7-8, og som også er den sværeste øvelse. Hvis jeg lige starter Bibi, så kan jeg så også lige vise, at det er den lyserøde øvelse. Og den går ud på, at du trækker vejret ind i 4 sekunder. Du holder vejret i 7 sekunder, hvilket er ret lang tid. Og så puster du ud i 8 sekunder, så endnu længere tid. Sådan der. Og øvelsen her, den er nok sådan internationalt blevet anerkendt i forbindelse med en forsker, der hedder Dr. Andrew Weil, som har lavet noget forskning på det område her med den øvelse, og som blandt andet også har lavet en rigtig god YouTube-video, som er blevet vist over 4 millioner gange. Det er også en øvelse, som for eksempel bliver nævnt af netdoktor.dk og mindhelper.dk, og det er en øvelse, som fungerer rigtig godt, hvis du skal have dyb ro, hvis du har brug for hjælp til at falde i søvn, hvis du bøvler med noget angst eller noget stress. Men det er en ret svær øvelse, så det er ikke den, jeg vil anbefale, man lige starter ud med. Der vil jeg lige lære nogle af de andre øvelser og bruge dem i et stykke tid først. Men det sagt, så er det helt klart en anbefalelsesværdig øvelse, og egentlig også selv bruge. Så god fornøjelse med det.